er et brøl af den anden verden. Lars Høyer Nielsen, værsgo. Lars Høyer, ja! Yeah! Sådan kender vi ham. Lars Høyer Nielsen, det er fantastisk mark. Så det par sko vil jeg også have. Yes, mål nummer 7. Jamen, det er et mål, som er scoret mod AaB, og det er for B1903-tiden. Det er fra en kamp, hvor vi vinder 6-1 ude på Gentofte Stadion. Der er ikke særlig mange tilskuere på stadion, det var der jo ikke dengang. Men det er en af de bedste B1903-kampe, vi nogensinde har spillet. Fra den periode, hvor vi faktisk spillede rigtig godt fodbold. Jeg mener, målet er til 1-0. Jeg rammer den med lidt vrist og yderside og boldens bane. Den går meget specielt, og der er god fart i, og det er scoret, på Niels Christian Jørgensen, som var kollega på OL-landsholdet. Jeg kan huske, at vi snakkede en lille smule om det, dengang vi mødte jer til landsholdssamling. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.